Søren Pape, den her coronakrise må have taget hårdt på dig personligt. Hvad gjorde du, da frisørerne lukkede? Politikerne er helt vildt svært at få fat på i øjeblikket. Men nu har jeg endelig mulighed for at stille dem de helt rigtige spørgsmål. Uffe Elbæk, hvor vigtig er den her grønne dagsorden i den her tid? Jeg hedder ikke Uffe Elbæk. Nå, hvad hedder du så? Josefine Fock. Nå, det er dig med dieselbilen. Jeg bruger kun bilen, når jeg kører langt. Okay, nu kommer Mette Frederiksen. Hun kan ikke lide kritiske spørgsmål fra journalister, så det skal vi altså lige være opmærksom på. Tak. Tak, Mette. Tak for den store indsats. Jakob Ellemann, rigtig mange danskere er blevet sendt hjem fra deres arbejdsplads. Ja. I har dog kæmpet for, at flere kan arbejde igen. Gælder det også Christian Jensen? Jamen, jeg håber, at så mange som overhovedet muligt, de kan vende tilbage til deres arbejde. Men han skal arbejde hjemmefra. Alex Vandomslag, jeg ved, du har kæmpet for, at så meget som muligt skulle genåbne. Hvad skyldes det? Udover at du selvfølgelig gerne vil på Tinder-date. Jamen, det er jo primært, fordi jeg gerne vil have, at folk de kan beholde deres arbejde. Man skal sige det rigtige ting her. Man skal huske at hylde sin statsminister. Sprøjter du den isa af? Det er godt så mange ting, du slet ikke vil vide. Må jeg spritte den? Nej, du må ej. Pernille Skipper er totalt bange for coronakrisen, så vi skal lige være forberedt. Sover du med lyset tændt? Nej. Har du skidt i bukserne? Nej. Ja, okay. Super. Lad os mig håbe. Hvor en stor krise står vi overfor lige nu? Vi står jo over for en krise, som både handler om, at der er nogle reelle virksomheder derude, som risikerer at gå konkurs, mennesker, der risikerer at miste deres jobs. Okay, men hvordan får I det så til at handle om muslimer igen? Jamen, det handler altid om muslimer. Det er sådan, man skal gøre. Christian Tulsendal, hvad håber du genåbner i næste fase? Jeg håber, vi den her gang får det vendt på hovedet, så vi i virkeligheden siger, at i udgangspunktet er alting åbent. Men ikke en genåbning af Radio 24/7. Det skal helt ud af mine hænder. Vi elsker dig, Mette! Woo. Ikke lyt til haters! Det, man hører, er man selv. P3.